Man kan meget hurtigt komme til at få en etiket, der minder om noget, der kommer ud af en printer med lidt klister bagpå. Og hvis du vil sælge vin, som vi gør her til 225 kroner flasken, så er vi også nødt til at vise kvalitet på etiketten. Vi skal på sigt jo være på lige vilkår med den vin, der ellers bliver produceret rundt omkring i verden. Så skal vi også over og nå til, at vi har en etiket, som udviser den samme kvalitet. Der er også lidt layout i det, og øget er simpelthen aftrykket af en rødvinsflaske, der er sat på en hvid dug med et par dryp til. Og så har vi så prøvet at udvikle R og S lidt i samme stil. Vores hjemmeside den er så også på vej til at skifte over til det nye røs. Fordi jeg er helt vild med det der altså sølv. Og man skal selv kan lide det, for at det bliver en succes. Og jeg kan godt lide det her. Jeg synes, det er sådan elegant på en eller anden måde. Vi er ikke ret gode til at fortælle, vi er til. Og det er jo også det, jeg håber på, at den nye forening kan komme ud, så vi får lavet noget fælles markedsføring. Vi får fortalt, der sker noget vinproduktion i Danmark. At det ikke er bare, altså, jeg vil det her, jeg vil sgu leve af det her, og det er ikke for sjov. Og så skal du ud over stepperne, og derfor er det bare utrolig vigtigt, at vi hele tiden er skarpe på markedsføring, og hele tiden får svaret på alle de mail, der kommer hele tiden, og den var rundt. Og det er en opgave. Det er en stor opgave.